Det er sådan fra årsskiftet af, 1. januar, der kommer jeg til at indgå som en del af fodboldklubben. Uden det skal være spiller, men egentlig lidt mere på den kommercielle del. Det er i forhold til transaktion mellem fodbold, hjælpe de unge til at komme ind med fodbold, og så få det koblet sammen med noget forretning på den del. Så jeg skal hjælpe her i hele geschæftet og i bygningen til, at vi får lavet en endnu bedre sammenkobling mellem det sportslige og så business-delen. Så det er den del, der kommer til at være fokus. Og hvad kalder vi det? Jamen, det hedder egentlig Head of Transition af en Business, hvis man kan sige det sådan. Nu er det ikke meget for de forskellige betegnelser, fordi man kan sgu finde på så meget der. Men det kommer til at være de områder, som jeg skal ind og arbejde med. Så det glæder jeg mig rigtig meget til. Og nu går vi jo lidt rundt her i vores fine lokaler, hvor du jo også har gjort det i businessafdelingen rigtig fint. Prøv at se lidt på, hvordan det har været for dig at være en del af business her i Young Business. Ja, jamen det har betydet rigtig meget for mig, og noget jeg har været enormt glad for og privilegeret omkring at have alle de rammer, som vi nogle gange har herovre med kloge folk og gode muligheder for at få taget noget ansvar og egentlig kan få bygget en karriere op, ud over det fodboldmæssige. Så det med at kunne få bygget noget business på og egentlig lave en erhvervskarriere ved siden af fodbolden, har jeg været utrolig glad for. Og man kan virkelig se, det er et elite miljø, som vi nogle gange befinder sig i, og folk virkelig udvikler sig meget på det erhvervsmæssige. Så selve sådan konceptet og det miljø, som der er der, har jeg været utrolig glad for. Og det er jo det, vi håber, at du kan være med til at få til at ske endnu flere i fremtiden. Ja. Hvordan bliver det for dig sådan? Du har jo spillet med de her gutter, du er også venner med dem osv. Hvordan bliver det for dig at overgå til den her stilling, tror du? Det kommer til at være udfordrende. Det gør det helt klart, specielt fordi der er nogle nye ting, jeg skal vende mig til. Det kommer til at være på en helt anden måde, end jeg nogle gange har været vant til. Jeg har forbundet mig selv med at være fodboldspiller i næsten hele mit liv, lige siden man har været inde og spille i SIF, og så egentlig op til 3. division her i Young Boys, og egentlig været vant til at begå sig over i omklædningsrummet, og være sammen med alle spillerne og ens kammerater, hele det fællesskab, der har været omkring det. Så det kommer til at være udfordrende, også på det parameter, men selve den her stilling og udfordring, der også er i det, er bare så fed, at det er det hele værd, og det er noget, jeg er klar til at virkelig få rykket på. Tror du, du kan få styr på de gutter, der sidder derinde? Jeg skal i hvert fald gøre mit for det. Også for, at fodboldklubben lige får bliver endnu mere offentlig og kommer til at få nogle større dele i befolkningen. Folk ved, hvem Young Boys er, hvad de står for og alle de her ting. Det er noget, som der i hvert fald er væsentligt, og så også, at drengene de ved, at det her, vi laver herovre med business, det er lige så vigtigt, som det, de laver over på fodboldbanen, som der er nogle af dem, der måske kunne synes, der var lidt sjovere at have fokus på.